Altså for mig der er en kukker nok noget af det mest unødvendige, man kan putte ind i sit hjem. Det vigtigste det er om morgenen, når vi møder ind før klokken 6, og der ikke er nogen af caféerne, der har åbent herinde i torvhallerne. Så bruger vi den til at lave kaffe med. Men når man så først har den, så vil man aldrig nogensinde undvære den. Bagefter så bruger vi den sådan i løbet af dagen til at pochere og blanchere fisk med. Vi har kogende vand i en god kvalitet lige med det samme, når vi skal for eksempel koge eller blanchere grøntsager. Jeg kører det lige, og så bum op på tallerkenen, og så får det med det samme. Bliver folk vildt imponeret. Jamen altså, den bruger vi, når vi skal koge kartofler, når vi skal, koge æg, blanchere asparges i. Jamen, vi bruger den til at desinficere vores knive eller vaske vores spækbræt af. Så tager sådan en container her, en af de store, aspargesen er jo lidt længere, fylder den med kogende vand fra kukkeren, aspargesen ned i, film over, står det i 1 minut eller halvandet, så er aspargesen færdig. Jamen, det er rigtig godt at bruge en kukker i den her situation, da en almindelig varmvandshagen ikke er høj nok i temperaturen til at opløse fedtet, og så får vi ikke et rent spækbræt. King crab, det kan man også lige pochere under kukkeren, især hvis kunden står og venter. Når kunderne sparer tid, personalet sparer tid, så sparer vi alle sammen tid, og det er det, vi gerne vil i dag. Så kogende vand til tiden, det er meget vigtigt her. Men den der med kaffen, det er næsten det vigtigste.